Hej gutterne, og velkommen til den her video. Lige nu der er jeg på mit efterskoleværelse på Skovbro Efterskole, men her om et par timer, så tager jeg hjem, fordi jeg skal noget rigtig spændende i næste uge. Og det her, det bliver egentlig bare sådan en vlog, hvor I lidt følger mig, hvad det er, der skal ske. Og jeg ved ikke helt, hvor meget jeg kommer til at filme, og hvad jeg egentlig præcis kommer til at filme, fordi det hele er meget uklart. Men se med. Grunden til, at jeg laver den her video, det er fordi, jeg har en meget sjælden øjensygdom, der gør, at jeg ser rigtig dårligt, og det gør så, at jeg vil blive helt blind, inden jeg er 30 år. Hvis ikke jeg får en behandling for det. Der findes så en dyr medicin, der kan gøre, at den negative udvikling stopper, så jeg ikke bliver blind, og at jeg muligvis kommer til at se lidt bedre. Den er desværre rigtig dyr, og medicinrådet sagde i første omgang nej på grund af prisen, og det er jo selvfølgelig rigtig ærgerligt, fordi jeg tror, det vil kunne ændre rigtig meget for mig og de få andre, der har sygdommen. Derfor valgte vi at gå til medierne, hvor DR faktisk lavede en dokumentar om mig og en af de andre patienter. Dokumentaren kan ses endnu på DR-TV, den hedder Kostbare Øjne. Og hvis jeg har lyst til at se den, er det bare nice. Dokumentaren slutter af med, at Medicinrådet faktisk godkender behandlingen, og det foregik den 27. april. Og så her i september, der fik jeg så endelig datoer på, hvornår jeg skal opereres. Og det er så nu her på onsdag, den 11. november på højre øje, og ugen efter den 18. november på det venstre øje. Det bliver super spændende, fordi jeg ved ikke helt, hvad jeg kan se frem til, og hvad der egentlig kommer til at ske i forløbet. Og det er lidt det, jeg vil prøve at sætte fokus på i den her video. Nu har vi så lige været inde på hospitalet her det fredag, og vi har snakket med lidt af hvert øjenlægerne og narkoselæge og sygeplejersken, der sådan skal tage sig af mig. Og nu er vi egentlig bare få styr på tingene, og der har været lidt undersøgelser, og vi har hørt noget om alt det medicin, jeg skal tage i mellemtiden under operationen, og fået nogle ting med hjem. Så på mandag skal jeg til coronatest, og så er det ellers bare på onsdag, at operationen finder sted. Vi har også lige fået at vide, at DR kommer med det på onsdag og filmer noget af operationen, og det skal så bruges til et program, der hedder Lægens Bord, som er vist i januar. Så det bliver meget spændende. Vi har fået svar på de der coronatests, og de var heldigvis negative, så ikke noget problem i det. Jeg tænkte bare lige, at jeg ville fortælle noget om min sygdom. Den hedder Lebers, og det er en sygdom under en sygdom, der hedder retinitis pigmentosa, forkortet RP. Og der findes forskellige former for lebers, men min lebers foregår så på genet RPE65. Sygdommen gør, at jeg ikke kan se mørke, jeg ikke kan se små detaljer, jeg ikke kan se den lille tekst i bøger, jeg ikke kan genkende ansigter, og jeg har lige lavet en video her til lige at prøve at vise noget af det. So enjoy! Sometimes I wonder if you are blind. Can you see? He's got dirt on his mind. I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much you will stay, that you will love me anyway, anyway. Come on. Så det er onsdag, dag for operationen. Jeg kan godt mærke det lidt efterhånden, at det kilder lidt i maven, men altså, det skal sgu nok gå. Jeg håber også lige, I kunne bruge den her video, jeg lige hurtigt klippede sammen med nogle billeder af, hvordan jeg egentlig ser. Og jeg vil lige understrege, at jeg selvfølgelig er vant til at leve et helt almindeligt liv. Nu vil jeg bare lige prøve at sætte fokus på de ting, der kan være svært. Jeg tænkte også lige, at jeg vil vise jer nogle af alle de piller, jeg skal tage både op til, under og efter selve indlæggelsen. Jeg skal dagligt tage 8 af de her binyrebarkhormon, som gør, at jeg kan tåle medicinen. Så skal jeg tage 1 tablet mod mavesår, som jeg kan få af de her binyrebarkhormon. Og så skal jeg tage 1 kalkpiller, den er ret stor, så jeg har lige delt den over i 4, fordi jeg ikke er sådan mega god til at sluge piller. Og når jeg kommer derind, skal jeg i fuld narkose, så derfor har jeg også fastet. Jeg er lidt spændt på, hvordan det hele kommer til at foregå, må jeg sige. Også fordi jeg ikke helt ved, hvad jeg kan regne med at få ud af selve indgrebet. Men vi ses jo bare derude, så. Nu er vi så kommet ind på hospitalet, og det er den stue, jeg skal være på i det næste halvandet døgns tid. Det er sådan en isolationsstue. Jeg har lige været nede og fået dryppet øjne og scannet mine øjne. Og de tager højre øje i dag og venstre øje i næste uge. Til selve indgrebet, der fjerner de noget af glaslæbet i mit øje. Og så sprøjter de nogle raske celler igennem en sprøjte ind bag nethinden,
lidt eller en vaccine i øjet, og det skal så forhåbentlig gøre, at jeg kan se bedre i mørke, og at jeg ikke mister mit syn. Og når jeg vågner, så kommer mit syn til at være helt sløret, og det vil det være i nogle uger. Jeg skal også ligge her i et døgn efterfølgende, lige efter behandlingen, hvor jeg skal ligge på ryggen, så medicinen er blevet sprøjtet ind i øjet, og det ligesom ikke falder ud. Nu har jeg så fået det her meget fine London Fashion Week hospitalstøj på. Jeg har fået 4 øjendråber i højre øje, som skulle bedøve lidt. Og nu tror jeg, der er sådan 15 minutter til, at jeg bliver kørt ned på operationsgangen. Så det er spændende. Ja. Jeg er lige vågnet fra narkosen, og jeg har hørt, det er gået rigtig godt, så det er dejligt. Og nu skal jeg bare ligge i 24 timer, hvis jeg ikke klar for højre øje. Men jeg er også ret træt, så det går nok. Jeg tænker bare, at vi ses senere, når jeg lige vågner lidt bedre. Jeg var lidt træt før, så jeg tror lige, jeg prøver igen. Men jeg blev hentet ned på operationsgangen. Fik lagt et drop. Jeg kunne ikke rigtig mærke noget. Jeg havde taget sådan noget creme på. Og så lidt efter, så faldt jeg bare i søvn, og det gik vildt hurtigt. Og så vågnede jeg så op igen, og der var jeg så lidt rundt på gulvet. Men så var jeg så heroppe på den her stue, jeg har i det her døgn. Sammen med min far, og der kom kirurgen så og sagde, at det var gået perfekt, og at der var kommet tilstrækkelig mængde medicin ind i mit øje. Så det er rigtig dejligt. Og nu har jeg så bare lige ligget i sådan 5 timer og sovet on and off. Jeg har haft lidt ondt i øjet, som om jeg har haft nogle øjenvipper løs ind i øjet, men det har hjulpet lidt bare at ligge med lukkede øjne, og lige nu føler jeg i hvert fald ikke, det er så slemt længere. Så nu har jeg lige fået noget mad, og så kan jeg gå ud og tisse, og så skal jeg bare ligge ned og ligge i sådan 18 timer endnu praktisk. Og så har vi en tid i morgen hos lægen her, der sådan kan se til min øje. Og så hvis det ser fint ud, må vi tage hjem. Nu er vi så på vej hjem. Jeg har ligget i 24 timer flat på ryggen. Det har gjort lidt nas i min ryg, men det er over nu. Så fik jeg taget klappen af i morges, og der var mit øje helt limet sammen af snask, så det var ret ubehageligt. Men sygeplejersken hjalp med, at jeg kunne få det op. Lige nu ser jeg ud af en slags boble. Men nu skal jeg bare hjem og slappe af. Jeg kom hjem i går, og siden har jeg egentlig bare slappet af. Der har ikke rigtig været så meget, jeg har kunnet, fordi mit syn har været utrolig sløret på højre øje. Jeg har sovet virkelig meget. Jeg har også været lidt forkølet, og det har jeg fået at vide af en almindelig reaktion på at være i narkose. Jeg har kunnet se en lille smule serie på min telefon. Læst en lille smule, men det er igen ret hårdt for øjet. Jeg må heller ikke rigtig gå i bad, fordi der ikke må komme sæbe i mine øje, så derfor var min mor sådan nødt til at hjælpe mig og vaske min hår, hvor jeg lå sådan på ryggen. Men det håber jeg snart, jeg godt må igen. Og så har jeg også haft lidt ondt i øjet, men det har aftaget lidt med tiden, føler jeg. Jeg får også nogle øjendråber, der hjælper mod det. Og også de der binyrebarkhormonpiller, det er også lidt piller mod depression, har jeg lagt mærke til, så den bliver jeg også lidt hype af. Men jeg er egentlig bare overrasket over, hvordan forløbet inde på hospitalet har været. Hvor søde alle mennesker har været. Altså wow, alle har været så søde og taget så god tid. Også narkosen, som jeg var ret nervøs for, det gik også bare så nemt, og jeg sagde alle mulige underlige ting, det gjorde jeg, men det var bare virkelig, det gik bare rigtig nemt, og det hele var smertefrit. Det eneste, der var lidt ulækkert, det var der igen, da jeg skulle have taget klappen af øjet dagen efter indgrebet, fordi der var mit øje jo helt klistret sammen, så jeg kunne ikke åbne det selv. Der var nødt til at være en sygeplejerske, der ligesom rensede mit øje for at få det op, og der fik jeg nærmest en form for angstanfald. Fordi jeg ligesom gik med den her følelse af, at okay, jeg kan aldrig åbne øjet igen, det kommer aldrig til at virke. Og så da jeg egentlig fik det op, så var alt bare sløret, og der gik jeg lidt i panik, men det er nok bare en reaktion. Som sagt er mit syn meget sløret, men jeg faktisk begyndt godt at kunne se lidt lys komme ind i øjet. Mere lys end der er på det andet øje, og det er jo det en af fordelene ved at få den her behandling er, at jeg begynder at kunne se bedre i mørke. Og der er jeg faktisk begyndt at lægge mærke til, at der kommer mere lys, men mit syn er så sløret lige nu, at jeg slet ikke kan se nok til at kunne vurdere det. Men jeg er i hvert fald glad. Jeg ser lyset, som man siger. Så nu kan I bare følge mig into the light. Vi har lige fået andet coronatest, som familie negativ, så opereret på andet øje på onsdag. Det var igen rigtig dejligt at få stukket en pind ud i halsen. Så det er igen onsdag, og vi er på vej ind til hospitalet til anden operation. Som jeg også håber kommer til at gå rigtig godt. Den anden kirurg, der skal lave det i dag, så det bliver spændende, men han har sikkert også styr på det.
angående mit opererede øje. Jeg er begyndt at se meget mere lys på det. Det er virkelig dejligt, men der er stadig lidt pletter på mit øje, så det er sådan lidt uskarpt, men det er ikke lige så sløret, som det var i starten. Det gør heller ikke lige så ondt. Men nu kan jeg se frem til endnu 24 timer, hvor jeg bare skal ligge på ryggen flat, så det er bare dejligt. Vi ses efterfølgende. Så hjemme igen. I går gik det rigtig godt. Jeg kom derud på hospitalet og kom hurtigt i narkose og blev opereret. Så vågnede jeg op, og vi fik at vide af kirurgen, at det bare var gået perfekt. Så lå jeg så i de der 24 timer, og den her gang havde jeg fået en bedre madras at ligge på, så jeg havde ikke så ondt i ryggen bagefter. I morges fik jeg så fjernet klappen på det her øje. Det var igen lidt ulækkert, men det var fint. Og jeg har fået at vide, at selvom mit øje er lidt rødt og sådan, så har det tålt indgrebet rigtig godt, så det er dejligt. Og nu er jeg så kommet hjem og har lige været ude at gå lidt og spist noget pizza. Så nu ligger jeg bare lidt med min. Så er det lørdag, og jeg begynder at have det lidt bedre. Der er stadig sådan en boble inden foran mit øje, så det er ret sløret, men jeg er begyndt at kunne se lidt ud af det. Og jeg er til gengæld begyndt at kunne se noget mere på det højre øje. Jeg begynder at kunne se kanter rundt om ting. Så det jeg ser er mere skarpt. Det er ret specielt. Og der kommer rigtig meget lys. Og så her den anden dag var jeg ude og gå en tur, hvor det var mørkt, hvor jeg stadig har problemer med at se, men det er blevet lidt bedre. Der var så et tidspunkt, hvor jeg kiggede op på månen, og normalt er månen bare en plet for mig, uanset om den er halv eller om den er rund. Men den dag, der kunne jeg faktisk se, at månen den var halv, at den var sådan bananformet. Det var en ret stor oplevelse, fordi det troede jeg ikke, jeg skulle komme til at se. Her på det sidste har jeg ikke rigtig kunne lave så meget andet end bare slappe af og høre lydbøger og opleve, hvor afhængig jeg egentlig er af min telefon. Normalt nu, hvor jeg faktisk ikke rigtig kan bruge den så meget. Jeg har også besvaret nogle beskeder fra folk derude, der har skrevet til mig, og jeg er virkelig glad for jeres tanker, selvom det tager lidt længere tid at svare lige for tiden. Jeg har hørt, at der burde gå sådan 6-8 uger, før mit syn er helt på plads, så de næste par uger skal jeg bare tage noget kontrol en gang om ugen, for at se, om det går optimalt, og der ikke kommer infektion i øjnene. Jeg fortsætter med at tage noget daglig medicin, som så bliver formindsket på søndag, og så må jeg ikke være i nærheden af støv de næste par uger. Det vil sige, at jeg må ikke ride, og jeg må heller ikke være på min efterskole. Så jeg glæder mig lidt til, at den her periode er overstået. Men jeg har det godt. Jeg er forhåbningsfuld og glæder mig til jul her snart og se, hvad der egentlig sker. I dag er det en uge og en dag siden, at mit andet øje blev opereret. Og i dag skal jeg så ind til kontrol på hospitalet på begge øjne for at se, om det stadig går, som det skal. Så kom med. Talking to me, whispering in my ear, saying follow your heart till it. Nytårsaften 2019, der snakkede jeg om, at mit nytårsfortsæt for 2020 ville være at få den her medicin, og det gjorde jeg. Jeg er rigtig glad for at leve i et land som Danmark, hvor jeg har fået muligheden for det her. Ude på hospitalet, der gik det rigtig godt, og det hele ser perfekt ud, så jeg glæder mig til at komme tilbage på efterskolen her snart og tilbage på hesteryg. Jeg glæder mig også til at se, om resultatet bliver endnu bedre i løbet af de næste par uger, og hvad fremtiden vil bringe. Tusind tak, fordi du så med i den her video. Jeg ønsker dig et rigtig godt nytår og god jul. If only New York wasn't so far away. I promise this city won't get in our way. When you're scared and alone, just know. We're right in the